Hej og velkommen til Morbærhaven News. Et helt lille nyt nyhedsprogram, hvor jeg, Anders Grus Mikkelsen, jeres nye nyhedsvært, vil fremlægge de nyeste nyheder. De nyeste nyheder endda. For jer, vores fælles morbærhanger. Det vil selvfølgelig ikke være nyheder fra Irak eller Afghanistan. Det vil være nyheder her fra Morbærhaven. Og måske også lidt om. Men så skal I også opføre jer rigtig, rigtig pænt. Det her er vores allerførste afsnit, så vores remedier er ikke så fantastiske. Videokvaliteten kan måske godt være lidt skidt. Men alt det her arbejder vi på at få opgraderet. Det her, det er bare en prøve på, hvad vi kommer til at se. Egentlig så har vi kun et punkt på dagsordenen i dag, og det er at snakke lidt om sommerfesten, om hvad I kan forvente, og vi bringer faktisk også noget eksklusivt. Men det kommer vi selvfølgelig til lige om lidt. Ja, sommerfesten det er den 1. september, og det er lørdag. Nu på lørdag faktisk. Og den skal I komme til. Det kan simpelthen ikke siges anderledes. Det på lørdag kl. 12 kommer det første bane på, og det er her det hele starter. Så sørg for at møde frisk, og det er ude på den store plane ved flagstangen. I kan ikke undgå at se det, fordi der vil være kæmpe telte og festivitas i lange baner, og husk selvfølgelig at tage den store pengepunkt med, fordi der kommer til at være billig øl op fra hønnen. Egentlig så har vi jo den her lille overraskelse, og det er et interview, som er udført af Patrick, så jeg synes egentlig bare, at vi skal tage og stille om til ham. Velkommen til Morbærhaven News. Vi sidder et ukendt sted i Morbærhaven lige nu, og tænkte, at vi vil interviewe vores upcoming, forhåbentlig, det ved jeg ikke, det kan vi finde ud af, band The Fix. Og vi vil gerne spørge, hvem er The Fix? Hvem er vi, Joey? Vi er mange ting. Først og fremmest er vi 4 mennesker, der rigtig godt kan lide at spille sammen og spille musik. Og vi spiller sådan lidt forskelligt. Der er rigtig tit, hvor folk spørger sådan, hvad genre spiller I? Og det er lidt svært at svare på, synes jeg personligt. Fordi vi er 4 ret forskellige mennesker. Ja. Diversitet er godt. Der var ikke nogen, der ville gribe den. Men Jo, jeg kan da godt. Ja, gør det. Vi har spillet sammen i, det er lige ved at ramme 3 år nu. Er det ikke? Jo. Jo. Her til efterår. Og vi mødtes ved, at Bjarni og Steffen, de har spillet sammen i mange år før, og så lige det efter en bassist. Og så kom jeg, og så havde jeg lige en jeg havde spillet med før, og det var så Joey. Og så smækkede vi hende med i bandet. Fantastisk. Og vi fortsatte derfra. Ja, det gik ret godt fra første øve af, fik vi sådan gang i noget. Så der vidste vi ligesom, at Kemien passede ligesom, og ja, og vi fik lavet noget produktivt, så det er altså vi dejligt. skulle bare prøve videre, ja. Fantastisk. Det er sådan så, at herude i Morbærhaven, der kommer noget sommerfest her om ikke så forfærdelig lang tid, og man kan se på programmet, at I skal spille. Ja. Hvad regner I med? Har I nogle specielle forventninger til sommerfesten? Ikke rigtigt. Vi glæder os bare helt vildt til at fyre den af. Det bliver totalt cool. Altså, vi skal nok starte en fest, og vi håber, der kommer rigtig mange mennesker der, når vi spiller tidligt på dagen. Præcis. Og godt vejr. Ja, det er vigtigt. Godt vejr. Personligt har jeg været lidt bekymret for, hvor mange der dukker op der så tidligt, men ja, vi håber, som sagt. Hvad tid er det præcis, I spiller? Det er klokken 15 ude på planen. der er lidt tvivl om, hvornår I spiller her i med bandet, eller hvad det Den er god nok. Klokken 15? Godt. Så ved folk også det, hvis det er. Så må de gerne. Men de må gerne komme tidligere og se de andre bands. Ja, der er jo også, en af Morbærhavebanesene her åbner klokken 1, så der er fuld smæk på underholdning allerede fra start af. Så folk skal komme tidligt. Vi synes også, det er super fedt, at de genoptager sommerfesten. Ja, det er virkelig, virkelig fedt. Tager vi hatten af for. Ja. Nu er det jo det er egentlig min anden sommer herude, men jeg flytter herud efter sidste sommerfest. Hvordan var sidste sommerfest? Jamen, der var ikke nogen sidste sommer, eller det vil sige, det her var et stykke tid siden. Det var i hvert fald ikke sidste år, så jeg har ikke noget at være med til nu endnu. Jeg har boet her i 3 år. Jeg har kun hørt rygter om det. Så det har været gode rygter til gengæld. Det er en rygtet fest, som vi glæder os til at se i action. Super fedt. I en ny udgave af, hvad det plejede at være. Ja.
Har I nogen sådan specielle forventninger til Mårberghaven som fællesskab? For det er jo en udelukkende Mårberghaven ting, det her sommerfest noget her. Og det er jo super vigtigt for fællesskabet herude, at der bliver gjort noget socialt imellem menneskerne, mødes ude på plænen og så videre. Hvordan har I ligesom oplevet Mårberghaven som fællesskab? Meget supportende, hvis man kan sige det. Ja. Jeg stod meget op omkring os, når vi har spillet på Den Våde Høne 2 gange. Der har det været, der er mange folk fra Mårberghaven, der følger med os og støtter os, når vi spiller på Forbrændingen og her og på BH-caféen, også til den syvende. Ja. Jeg tror faktisk, den største sådan, samlede gruppe af fans kommer herudfra, hvis man sådan tager over året og kigger på, hvem der kommer og hører os. Det er jo et spørgsmål om tid, måske. Ja, Det er jeg håber det kan sprede sig lidt længere ud, måske hele Albertslund, nej, et eller andet. I hvert fald, der er mange trofaste herude, og ja, fællesskabet er helt sikkert, jeg synes det er ved at blomstre mere op, blandt andet ved at der kommer sommerfesterne igen, og ja. Ja, jeg synes også, jeg har ikke nogen relationer til her, eller noget som helst. Og de folk, der kommer og supporter os hver gang vi spiller, eller næsten hver gang vi spiller, og sådan noget, det synes jeg bare er så fedt. Og jeg synes, det kom helt bag på mig, der bliver ved med at komme mennesker, og jeg kender dem ikke rigtigt, men så spørger jeg, hvem er I? Jamen, vi har lyttet til det Fiximmer i lang tid og sådan noget der. Det kommer helt bag på mig. Det er totalt fedt. Så det er virkelig Mårberghaven. Ja. Det er recognize. Ja, Og så er det også fedt, at vi havde et øvelokale et andet sted end Mårberghaven førhen, som vi så ikke kan bruge mere. Shout out til Bybjerg. Ja, til Bybjerget. Og så, hvad tog det? 2 uger eller sådan noget, så var vi hernede og øve. Og det er så der, vi har øvet fra den gang af. Så I øver over i Mårberghavens øvelokale, eller øver I lejligheden? Vi øver over i øvelokalet. Okay. Altså, vi er et fuldt band. Vi spiller, de 2 mest spiller nogle gange akustisk op på Hønen, men vi er et fuldt band med elektrisk. Okay. Ikke akustisk. Ja. Lige præcis. Meget vigtigt lige at få den med. Ja, fordi nu er vi begyndt at have lidt akustisk også sådan ind over nogle gange, så... De synes ikke, vi er gode nok. Nej, vi er også os alle sammen, så vi vil lige pointere, at det er altså det andet, der er vores Hovedprojekt. Ja, hovedprojekt. Super. Meget vigtigt. Hvem ser I ligesom jeg selv er inspireret af? Der må være, altså inspiration må komme et eller andet sted fra. Om det er flere bands eller en enkelt, det er jeg tror, det er meget individuelt. Jeg har et band, jeg ser meget op til og gerne vil have i det spil. Altså det er en meget stor diskussion af bandet og frem og tilbage. Altså, på en eller anden mærkelig måde får reality til at lyde totalt fedt. Det er meget sjovt, men jeg tror, det er en fordel for os, at vi lytter til så meget forskellig musik. Bjarne lytter meget til hiphop, Jon har lyttet meget til metal, og Joey lytter sådan all around. Ja, sådan lidt soul. Og jeg er meget popagtig, ikke? Og det tror jeg bare, det er vores kæmpe fordel. I stedet for at alle sammen lytte til det samme, og jeg fik ikke rigtig noget input. For de forskellige genrer og sådan noget ting. Det ser jeg som en fordel. Hvis vi endelig skal drage en parallel, så må den bedste nok være til bandet The Gossip. Eller No Doubt. No Doubt har vi i hvert fald tit blevet sammenlignet med sådan af folk, der ikke har hørt det fra andre folk. Så det er nok en blanding mellem de 2. Ja. Det er altid meget rart at vide, hvor man kommer fra. Ja, men det er også det der med, at vi er jo en enkel besætning. Der er ikke så meget lir, eller hvad man kan sige. Så det er sådan rimelig lige til, og der har man jo No Doubt og The Gossip, som repræsenterer sådan noget rigtig godt, synes jeg. Super. Nu er der ikke så forfærdeligt meget spørgsmål tilbage. Nu er der sådan lidt et vagt spørgsmål. Nu vil vi se, om vi kan få noget pangdang ud af det. Hvorfor The Fix? Altså Den er meget svær at svare på. Altså navnet? Det kommer an på, hvordan du vælger at tyde spørgsmålet. Ja, okay. Det er for at skabe lidt tumult. Betydningen i det er, du skal forstås som et musikalsk fix. Alle har deres fix. Nogle er alkoholikere, nogle går op i andre ting, og nogle bruger sport. Og vi repræsenterer så det musikalske fix. Det er der navnet kommer fra. Ja. Men det er noget af det sværeste at finde et navn. Og vi vendte det ene og det andet, og det skulle bare være noget, der ligesom stak lidt til folk, og som folk kunne huske senere. Så at det var kort og... Med pondus. Ja.
Jeg tror heller ikke rigtig nogen, der var sådan helt vildt over det navn, da vi fandt på det. Men Nej, i hvert fald for mig personligt, der det vokset rigtig meget på mig. Ja. Jeg synes, alle kan huske det, og når vi siger, at det er musikalsk fix, så ligesom folk, det er egentlig meget fedt. Så går der en lille pros op. Ja, det gør det, og så det vokser helt vildt på mig. Jeg ved ikke med jer andre, om I stadig synes, det er selv lort eller Altså personligt så har jeg det så lidt, hver gang folk spørger, hvad vi hedder, så gør jeg lige sådan her. The Fix. men i virkeligheden har jeg det på samme måde som Steffen, at i starten så var det sådan lidt, men man vender sig mere og mere til det, og føler sig måske også mere og mere hjemme i det navn. Ja. Og hvis du mener det på den anden måde, spørgsmålet, hvorfor man skal vælge The Fix ud over et andet band? Det tror jeg, vi skal passe på med at svare på. Nå. Det kunne være, hvorfor man skulle vælge The Fix frem for No Doubt og Gossip at høre på. Og det kan du sådan set godt svare på. Det er jo meget godt. Nej, men det var sådan, jeg forstod Okay, spørgsmålet i hvert det er også fint nok, det var så vagt, så kan du forstå det på forskellige måder. Det vil du meget gerne svare på egentlig. Fordi vi er bedre. Altså. Sådan. Selvtilliden er i top. Det er også sådan, det skal være. Og så bare lige som sidenote. Folk synes også, at navnet Pink Floyd var idiotisk til at starte med. Ja. Det Så. synes jeg også stadigvæk det. Men der er jo ikke rigtig en finger at sætte der. Nej. Så. Men det er faktisk, hvad vi har med spørgsmål. Når vi forstår, at I har øvet noget akustisk noget her engang. Vi er The Fix, og her kommer Last Forever akustisk. This is the sound you've been waiting for. Oh, if you close your eyes and listen to the music in the sky, you might find that it has been a while since the last time that we sing
Vi siger tak til The Fix for dette eksklusive interview og det fantastiske live-nummer. Jeg kan lige sige, at The Fix melder, at de kommer snart med nogle nye singler, men alt det kan I selvfølgelig lægge mærke til og læse mere om på deres Facebook-side og deres YouTube-side. Jeg tror faktisk ikke engang, de har en Facebook-side. I hvert fald deres YouTube-side, og den vil være linket i description hernede. Dertil har vi egentlig ikke så meget mere end at sige tak fordi I kiggede med. Hold jer opdateret her på den her side, for der kommer meget mere. Ikke kun nyheder, alt muligt spændende fra Mårberghaven, inklusive billeder og video fra selve festen og alt det gode her. Men prøv at kigge efter os til festen, og prøv at komme med nogle gode idéer, og meld jer ind på vores Facebook-side, som I selvfølgelig også kan finde i description hernede. Fordi så kan I hjælpe os til med at lave alt det her, og vi har brug for så mange researchere som muligt, og så mange folk, der kan hjælpe os med alt det her. Så for bare at gøre det kort, hjælp os. Vi er rigtig glade for at være i gang med det her, men vi har stadigvæk brug for folk til at hjælpe os. Men tusind tak fordi I kiggede, og vi ses til festen.